Søndag fandt en familie en stærkt mishandlet kattekilling efterladt på en tankstation i Brønderslev. Den var tæt på døden, da den blev reddet, men en kat siges jo have 9 liv. Og den lille fyr her har allerede brugt sit første, og han er næppe lyst til at bruge flere. Søndag aften blev den omkring 16 uger gamle hankilling fundet ved en benzinstation i Brønderslev. Nogen havde mishandlet killingen ved at sætte en klemmetang om halsen. Jeg synes, det er en forfærdelig måde at reagere på dyr, og jeg har ikke noget til overs for sådan en person. Det har jeg ikke. Dens temperatur var på 32,5 grader. Det er 6 grader lavere end normaltemperaturen for en kat. Killingen kom til kattehjemmet Bæklund ved Hjørring, men mandag formiddag blev den indlagt på Sindal Dyrehospital, fordi den var helt dehydreret. Nu er katten jo blevet meget bedre i løbet af dagen, men den kom jo ind i stærk chok her i formiddag. Og jeg viste ikke tegn på nogen ting, men nu er den ved væskebehandling, og ved den har fået mad, er den ved at rette sig. Men den har jo lidt skader efter den voldsomme behandling, den har haft. Det hjalp, og i løbet af dagen kom den sig så meget, at den nok overlever. Der er håb for katten. Nu ser den jo allerede fin ud. Har du nogensinde set noget lignende? Nej.